Alle, der har set comedy-serien Klovn på TV2 Zulu, ved, at det kan blive frygteligt, forfærdeligt, pinligt, når Kasper Christensen og Frank Hvam ruller sig ud. Velkommen til jer. Og tillykke med prisen for årets bedste comedy, som I vandt her i efteråret. Tak for det. Da I skulle fordele roller, Kasper, hvorfor blev det så Frank, der blev klovn? Jamen, Frank ville utrolig gerne lidt mere i fjernsynet. Jeg var meget sådan... desperat. Ja, desperat for at komme på, og så tænkte jeg, det kan da godt undre ham. Altså. Jeg rykker baglæns, tænkte du? Nej, men det var noget med, vi var lidt... vi skulle finde på en ny serie efter Langt fra Las Vegas, og vi havde lidt på fornemmelsen, at folk måske var en lille smule mætte af mig. Og så tænkte vi, nu prøver vi et nyt stykke kød, vi har i posen, og det er så Frank. Og så smed vi det på grillen lidt. Vi er jo ikke så mange. Vi er nødt til at skifte jeg kunne også lidt 2 frem og tilbage, så vi bytter hele tiden. Ja. Skulle du gøre meget vold på din jyske beskedenhed og tilbagetrukkenhed for ligesom at træde frem der i frontlyset? Ja, faktisk lidt. Men ja, egentlig. Men jeg følte jo egentlig, at det var lige mig. Så... Men er du tit... Da jeg så først kom i gang med at rose mig selv og køre mig selv frem, så kørte det også. Fordi Kasper gjorde det ikke, eller hvad? Jo, ja, okay. Helt sikkert. Jeg ligger der som sådan en buffer, der både holder ham lidt nede, og så støtter ham lidt op en gang imellem. Og sørger for, at han ikke bliver krukket, men samtidig skal kunne præstere. Altså, jeg ligger hele tiden. Ja. Op og ned med ham hele tiden. Utrolig anstrengende er det ikke for dig? Jamen, det er meget, meget hårdt, og jeg ved, du kæmper lidt selv med det, Michael. Det er ingen tvivl om det. I har jo også noget, jo. Der forstår vi hinanden der. Ja, nu vil jeg koncentrere mig fuldstændig om dig, Frank. Er du tit pinlig i virkeligheden? Altså, jeg har da masser af pinlige øjeblikke. Helt sikkert. Altså, jeg tror egentlig, at folk opfatter det, før jeg selv gør det. Men det kan man heldigvis lave underholdning med. Så det er jeg så kun lykkelig for. Hvornår var det, du var nøgen? Jamen, det var mange gange, det bliver klippet væk. Okay, det var simpelthen. Nej, det bliver nemlig slet ikke klippet væk, fordi nu, det har vi. Kasper, nu! Da jeg snakkede med dig forleden dag, så sagde jeg, hvad er det mest pinlige, du har oplevet sådan i virkeligheden? Ja. Så nævnte du et klip, det viser vi, og så kan vi snakke om bagefter, hvorfor. Læg mærke til... Nej, jeg vil ikke bare se det. Ja, det kommer her. Jeg kan bare se. Hvor kan det ondt hen? Jeg var på en af lårene. Har du været brændt på pikken? Det var en nedtur. Kom her. Flyt hånden, Frank. Flyt fingrene. Hvad skal der ske? Det er vinedike, det er dummer. Kom. Det er sgu da ikke en salat. Flyt dem. Kom nu. Hold on. Ja. Hvorfor er det pinligt, Kasper? Det handler lidt smule om forfængelighed, ikke? Altså, hvor man jo opdager med virkelig voldsom kraft, at man er blevet 37 år gammel. I det, jeg så klippet. Inde i hovedet var jeg 23, ung, slank og vanvittigt charmerende, og så jeg klippet, hvor jeg var et andet menneske, end jeg troede. Der er 2 meget søde 18-årige piger med, som ligesom Frank og mig skal lægge op til, og jeg gjorde alt, hvad jeg kunne, det var det tækket. Altså, jeg prøvede bare at være så charmerende som muligt. Og da jeg så det, jeg tænkte, du godeste Gud. Jeg er da noget af det mest ulækre, jeg nogensinde har mødt. Nej, det er du ikke. Er det rigtigt? Du har fået lidt mave, ja. Men det er jo ingenting. Altså, det er jo ingenting. Det er lige 5 kilo lige midt på, ikke? Og det, men det er jo ingenting. Man kan jo tabe det. Man kan jo følge nogle af jeres dejlige programmer. Der har jeg set, at der kan man jo se, at man kan tabe sig, og det synes jeg da, det skal jeg måske... Og har du så givet anledning til noget? Er du så begyndt at... Fordi nu er det jo efterhånden et stykke tid siden, jo ikke? Jeg vil bare sige til alle sammen, jeg har tabt 3,5 kilo siden sidst. Hey, Kasper! Ja, så mangler vi sådan set bare dig, Frank, jo. Tak skal du have, Maja. Ja, det er så lidt. Tak fordi I kom. Var det det? Var det det? Jamen, vi har da meget mere på hjertet. Så skal det da gå rigtig hurtigt. Det er jo fedt. Det ved vi godt. Nej, det skal være ordentligt. Tusind tak, vi glæder os til næste sæson. Jo, tak for at komme.